Hej Kamma og Viggo. Nu skal jeg lige hilse på Aske og Jamila. De sidder nemlig herinde i Skibi. Deroppe plejer de at sove om aftenen. Og her sidder de og spiser. Er I derinde? Ja! Hallo! Hallo! Hej hej! Hej! Faktisk så forstyrrer jeg nu lige midt i aftensmaden. Så Aske og Jamila, nu skal jeg lige vise, hvor pænt I kan sidde og spise. Og så prøver jeg lige at se nu, om I kan gætte. Prøv lige at sidde stille. Skal jeg se, om I kan gætte nu, hvad det er, der sker på billederne. Kamma laver noget skørt, og Viggo, han er ikke alene på sit billede. Så ved vi det, far. Hvad tror du, Kamma, hun laver til middag? Jeg tror, at hende laver noget. Jeg tror, hende får is om mandagen. For is om mandagen. Er det skør, hun laver? Ja. Hvem tror du, Viggo, han er sammen med på sit billede? Hendes morfar. Det er et pattedyr, men det er et pattedyr, der ikke er større end den kan være i en sko. Hans hamster. Ja, der er en skuldhamster, rigtigt. Og Jamila, Kamma, hun laver ikke noget med en is. Så tror jeg... Something with the body. Jeg tror, han... Vi skærer ud. Det tror jeg nok. Jeg tror ikke, de kan gætte det. Se, Kamma og Viggo, der kan I se. Der er billederne. Det er brevet. Ja, og jeg skal de milde, de er spændte. Kan I lige sige farvel til Kamma og Viggo?